Lidet. Skabur holder den i live med et fint indlæg på tværs. Og der kommer der en afslutning, og den tager overlæggeren og går i mål. Gustav Mortensen bringer Lyngby i front. En mand, der næppe scorer mange mål, men når han gør det, så er det flotte mål. Og det her, det er et kanonmål af Gustav Mortensen efter 20 minutter. Via overlæggeren. Og fuldstændig utagelig for Robin McCrory. Et Esbjerg-hold, som har svært ved at få den væk. Buena pelota, qué buena pelota acá, oportunidad del centro para el primero, viene el primero, el tiro fácil. Está muy mal posicionado. Justo. Ojo, sí.